Hej, jeg hedder Martin, og jeg kommer fra Napoleon. I dag vil jeg vise jer, hvordan man kan lave en kyllingesalat på sin grill. Så tænker I nok, kan man det? Ja, næsten i hvert fald. I hvert fald fyldet til en kyllingesalat. Og det vi skal lave det i, det er den her rotisserie-kurv, som vi stort set lige er kommet med, som er i rustfri stål, så den kan gå direkte i opvaskemaskinen. Så det er rigtig smart, den er nem at gøre ren. Det vi skal bruge det til, det er selvfølgelig noget kylling. Så skal vi bruge nogle svampe. Jeg har købt nogle brune marksvampe. Og nogle spars, rigeligt med bacon. Og når det så er færdigt i kurven her, jamen så skal vi blande lidt creme fraise og lidt mayonnaise i. Men alle tingene kommer jeg sådan set bare i den her skål. Sådan der. Spars. Bacon. Og så skal vi bruge noget krydderi. Jeg har købt sådan allround krydderi, og man kan også godt lave sin egen krydderi, hvis man vil det. Det er barbecue-agtigt krydderi, men rigeligt af det her. Lidt salt. Og noget peber. Kommer i om noget øjeblik. Sådan. Den her fyld her, når den er færdig, så hvis man nu ikke har lyst til at blande det i med creme fraise og mayonnaisen her, jamen så kan man reelt bruge den til, jamen til at putte i en tortilla-rulle eller et pita-brød. Eller oven på noget pasta, men jo parmesan og lidt basilikum og sådan noget i. Så der er masser af muligheder, når man først har sin fyld her færdig. Sådan der. Og så er det sådan set bare at komme det i sin kurv. Sådan der. Der hælder vi bare hele i. Sådan der. Lukker for den igen. Og så skal den bare på grillen. Jeg har valgt at lave min kyllingesalat på min Lex grill, og det her det er en Lex 485. Fordelen ved den, det er, ja, udover at den har en høj cookbox, det er, at den kan blive rigtig, rigtig varm. Og det er rigtig mange af Napoleons grill, de har altså en rigtig god varme inde i sig. Den høje cookbox, det betyder, at vi kan have vores udstyr på, om det er en kurv, eller det er hjul og spydesæt, eller noget helt andet, jamen, så kan vi faktisk have den til at køre, uden at tage restene op. Leksen har jeg gjort klar ved at skrue ned for de to midterste brænder. Der er fire brænder på den her, og så har jeg fuldt knald på de to ude i siden. Så en 200-220 grader, det gør ikke noget på den her måde. Og nu skal vi selvfølgelig lige have tændt for den, så den roterer rundt. Sådan. Og den kører meget stille og roligt rundt, og så er det simpelthen bare en tumpel rundt. Der er de her to, ligesom to vinger inde i kurven, og det gør, at det bliver væltet rundt og fordelt godt inde i kurven. Så nu er det bare at lukke for den, og så vente cirka 25 minutter ind til det er klar. Men den eksakte tid, den kommer vi tilbage til i vores opskrift. Mit kyllingefyld til kyllingesalaten, den er nu ved at være færdig. Den har fået de der 25 minutter med sådan forholdsvis høj varme, de der 220 grader cirka. En god idé, når man bruger kogen, det er faktisk at stoppe den lige nu, når den peger herudad. Fordi så er det faktisk nemt lige, for det første kan man lige ryste den lidt sådan der, så man får alle tingene ned. Og så er det nemt lige at pille det af. Sådan der. Fordi skal vi nu smage på varen her? Ups. Om det er blevet færdigt, så er det et godt tidspunkt at gøre det på. Hvis man ikke synes, det er krydder ordentligt, eller det mangler lidt mere, så kan vi hurtigt lige sætte låg på igen, og så lader den køre videre. Men det smager lækkert. Og det er krydret fornuftigt. Og så kan vi ellers tage den af. Og så vil jeg ikke bruge det hele til den her kyllingesalat, men lidt af det hælder jeg lige over i her. Sådan der. Så den tilbage på grillen herovre. Og så blander vi ellers lidt mayonnaise i. Jeg har lavet en hjemmelavet, men om man køber en selv, det kan man jo så selv bestemme. Sådan der. Og hvor fed den skal være, og hvor meget af det her dressing, der I skal i, det kan man jo. Det kan man også selv bestemme. Sådan der. Så skal man nu lave den hjemme, så kan man jo vente til den er blevet helt kold, kyllingesalaten, og så vente med at smide den ind i. Så ind i køleskabet, og så lader den stå og blive kold, og så først blande det der mayo i senere. Men nu laver vi selvfølgelig en sandwich. Altså nu har jeg selv to piger derhjemme, som skal have madpakke med hver dag.
Og så sådan det her, den har jeg altså lavet nogle gange til den. Og det er altid et hit. Så sådan en sandwich med frisk lavet kyllingesalat. Og det er altid, det er også en god idé, den er kold, inden man smider den i der. Nu laver vi en varm i dag. Der bliver et stykke salat mindre. Sådan der. Lidt tomat ovenpå. Sådan der. Whoopty. Så er der simpelthen lavet en lækker, frisk kyllingesalat sandwich lige til at tage med på madpakken. Opskriften på den her lækre kyllingesalat, den kan du finde ind på vores hjemmeside på backyardliving.dk sammen med en masse andre lækre opskrifter. Rigtig god fornøjelse ude ved grillen.